Hej Camille og jer andre derhjemme. Nu går vi lige en tur ned i pølen. Ja, her kan jeg lige se haven først. Her har vi vores trampolin. Og vores helikopterlandingsplads, som mest er til blomster. Og vores spisekrog. Og her er vores låge, som går ned til poolen. Så. Så går vi ned her mellem palmerne. Og her er mange fine fugle i træerne også. Nogle gange er grønne papegøjer. Jeg kan ikke se nogen lige nu. Jeg kan høre nogen. Jeg kan ikke se dem. Nå, der kan jeg allerede høre de vilde drenge i pølen. Hvad må der foregår? Jeg tror, der er vandkamp. Ja, hov. Hvad er det, de laver? Emil og Anton med vandgevær. Hov. Der er også nogen, der spiller bold. Ja. Jeg skal huske at bruge, inden man går ned og bader. Og her er Camillepølen. Se. Swim safe. Hernede er en fin Camillepøl. Og der er en parasol ovenpå, så man ikke får for meget sol. Og her har vi Tante Dorte. Hej, Tante Dorte. Her kan se hele den store pøl. Den er ikke fin. Og kamphanerne dernede i enden. Det er Anton og Emil. Så. Det var det. Det var pølen. Kom ned på den, Camille.